Hej alle sammen og velkommen til 18. episode af Footdraft. Sidste gang gik det ikke særlig godt, og jeg smed en afstemning ud, så vi venter lidt med at følge op på til efter vi gør de her FIFA points færdige på draft. Så får vi at se, hvad det ender med, om vi skal tælle en ny serie, eller om vi kører videre på det her koncept. Det bestemmer I sådan set så godt som fuldstændig. Vi får nogle formationer her, og tager et hurtigt valg, og jeg spiller 4-3-2. Det har jeg prøvet før, jeg har faktisk godt kunne lide det i en lang række tid, ja. Ud af dem her er den eneste, eller nogen eneste passer ind. De to centrale midtbanespillere og de tre kanter passer selvfølgelig ikke, da vi ikke har kanter. Men jeg tager stadig Hero Ronaldo bare for muligheden for at smide ham op foran. Det er stadig helt okay med mig. Offensiv midt. Flere fine valg. Jeg tror, vi går med Payet, fordi han kan længe op til. Men jeg med det franske link, samtidig kan vi lave Premier League, hvis vi får nogle gode spillere derfra. Og det fortsætter udmærket. Vi kan få et rigtig stærkt link til Parejo. Eller et rigtig fyr også, ja. Vi tager... Hvem tager vi? Tager Antu Pettis. Så får vi en god bunke spillere. Ikke så dårligt. Så skal man så over. Hvis vi går med La Liga, så vil det selvfølgelig være en god idé at tage inform Parejo. Han ser også god ud, til gengæld 89 afleveringer og 80 skud. Og ellers er der Premier League, hvis jeg vil køre videre på det, i både Touré og Fabregas. Ej, ved du hvad, vi prøver at være Touré, så får han lov at spille centralt midt. Bliver det måske lidt mere Premier League, så ser vi, hvad vi gør med Ronaldo senere. Og den anden centrale bak bliver en af dem her, wow, det er nogle gode spillere. Skal vi lige vælge, der er ikke nogen, ja, der er Premier League Cherry, men han har jeg ikke tænkt mig at tage. Så det bliver enten Naldo, Chiellini, Godin eller Laporte. Jeg kan næsten ikke lade være, jeg tror vi tager 88 Godin, bare fordi det er et 88 rated kort. Fortsætter igennem her og får Sanchez. Endnu en Premier League kan, det bliver godt nok ved, må man sige. Og vi hiver dem bare ind, altså de kan skiftes ind eller spilles, hvis det er det, der skal til. Så får vi også Neymar. Eller puha, 86 Pjanic. Der er altså ikke noget, han rigtig kan linke sammen med. Vi tager Neymar bare for sjov. For mange gode offensive kanter under på de hold her, så der er ikke rigtig har brug for det. Så er der Begovic, han vil jeg rigtig gerne have. For det kan give et stærkt link op til Cahill, og der for at få god chemistry. Jeg ved ikke hvad jeg skal gøre med holdet alligevel, der er ikke mange om der passer så skide godt, men så får vi sådan et godt valg som det aller sidste. Røg skal vi ikke bruge, Mkhitaryan skal vi ikke bruge. Rakitic kunne vi Turin godt bruge. Men vi kunne mindst lige så godt bruge Inform Ramsey på den der centrale midtbane. Det må blive holdet, som det ser ud her. Egentlig ikke, fordi det er sådan er... det er ikke... Alle links er ikke lige gode, må man sige. Vi ender med 92 chemistry og 84 rating. Der smider Ronaldo op på toppen, selvom det selvfølgelig ikke sådan er den bedste plads for ham, men det er svært at lade være med at bruge ham. Han spiller vel på 3 i chemistry, 2 i chemistry. Men det er stadig bare så godt et kort, og det er svært at lade være med at bruge. Inden den første kamp mod det her hold, 100 chemistry. Neymar, inform Ronaldo, altså inform Neymar, Messi, James Rodriguez, inform Dani Alves. Det er et fuldt La Liga hold med nogle rigtig, rigtig gode spillere, især op foran. Vi der plads. Spil den ud. Paco. Tilbage til... Nej. Sag tilbage til Ronaldo. Læg bag. Ronaldo. Brænder første omgang. Samlet op. Tolben. Sådan. God start. Men vent, det var den lidt pænt at samle den op. Payet er det. Der kommer fra hans offensiv midt, og... lidt tilfældigt, den hopper op foran ham, man sparker ind. Godt sparket ind over det. Og det lange hjørne. Ja, jeg tog det. Vigtigt. Oj. Dyb bold til Ronaldo. Nøj. Ind og samle op. Nej, den giver jeg ikke væk. Tæt på. Dumt lavet. The what? Så er det helt mærkeligt. Hovedstød. Godt taget, Begovic. Godt sparket i hjørnet, må man sige. Op i Azura. Tager et par træk ind i banen. Spiller ud til Ronaldo. Scooper den ind. Skyder. Ej, der er brændt. Samlet op. Yep, 2-0. Hvem er det så? Neymar? Jeg har lige skiftet ud. Sanchez og Neymar er kommet ind i stedet for Alcacer og Payet. Helt over til Touré. Kommer fint fri. Kropsfinde smadrer den ind. Nej, Neymar samler op igen. 3-0. Neymar spiller alle de rigtige steder. Han er så sat på offensiv midt, så ligger også lidt bag de andre og har lov til at løbe rundt og samle op. Pissegodt lavet den her. Ej, modstanderen begynder at gå langt frem og gode muligheder for at komme nemt igennem på kontra. Ramsey samler op. Dribler et par stykker. Rundt til Sanchez. Oj, det var Rabona. Det er faktisk første gang, jeg har scoret på det i år. Det er så lidt lækkert ud. Sanchez der bliver spillet helt fri. Ramsey med et godt løb, og I kan måske se den. Og jo, Rabona om bag hælen. Nice lavet. Lækkert mål, 4-0.
Oj, Neymar. Og sætter man smadret i mål til 5-0. Hold da, hold da op. Det hold fungerer godt rigtig godt med de der 5 startskilleres rundt omkring på de forskellige pladser. Det var nogle vanvittige mål. Lille dragback rundt om. Roulette i feltet, han smider sig på, og så hammer Neymar den der spørger ind til 5-0. Og der blev kampen fløjtet af til en sejr på 5-0, tror jeg det blev til. Endnu blev en rigtig, rigtig god kamp. Holdet fungerer overraskende godt med Sanchez og Neymar på de pladserne sammen med Ronaldo foran. Ind i anden kamp mod det her hold. Femmandsforsvar igen med Neymar, Ronaldo og Messi. Den her gang bare med Hero Ronaldo og second in form Neymar, tror jeg det er. Endnu La Liga hold, der var ikke min målmand, der passer, men ellers et fint, fint hold. Kom nu, Ronaldo. Hammer til den. Nej, godt taget. Julio Cesar i mål. Ordentligt godt. Ja, 1-0. Ronaldo. Står faktisk overraskende fri. Jeg kan få lov at hætte den op i, op i hjørnet. Fed. Fedt. Fed. Godt sagt. God start. Endnu en gang. Virkelig. Nej. Nå, den går ind. Øv. Nå, det er også fint at dribble. Han holder godt fast i den. Jeg troede faktisk bare, jeg havde lukket ham ned, at han kunne sparke det kort hjørne, men det var så også nok til at sparke den ind, desværre. Pai, ind i banen, god plads. Ja, nej, på stolpen. Det må simpelthen ikke ske. Så god plads og godt med tid. Hvad? Hvad fordi jeg stopfinder bare alle mine folk? Nej, jeg har fucket det op. Lort, 2-1. Lige en halvlej. Han er god i kontra, det må man give ham. To gange nu nærmest. Han er også, han har flere mere end det, men to gode gange, det er også skide mål. For skidt, jeg ikke får lukket af for ham. Og som man nok kan se på statistikken, har jeg rigeligt med okay skud, men han har også haft to fra okay vinkler. To hans skud gav to mål. Så det er jo bare synd. Vi skiftede ud igen, som vi gjorde i sidste kamp. Hvor er Alexis Sanchez? Læg af. Neymar. Hook. Ja, 2-2. Godt sparket, Neymar. Han er godt nok været min klar bedste spiller i de her to første kampe nærmest. Han har kun spillet hvad? 8 minutter her anden halvleg efter han kom ind. Og har allerede scoret sit første mål. Nå, det går i overtid. 2-2. Ja, det er simpelthen lige nok en kamp. Jeg føler, at jeg burde kunne score flere mål, men det kunne han også godt. Det er svært at sige. Det kan så godt være, han vinder. Sanchez, ind i banen. Hook. Nej, det er sindssygt taget. Ronaldo på hjørnet. Lægger det godt ind. Hætter mål. Ja, 3-2. Lækkert. Cahill den her gang. På oplæg fra Ronaldo. Sidste gang var det Ronaldo, der scorede på det. Hvor er det rigtig god. Det er helt vildt. Nej, godt spillet igennem. Og 3-3. Ej, så er det hans bedste mand overhovedet. Han lægger op til det hele. Ja, altså selvfølgelig er fint, at han kommer fri, Messi. Fri med Messi. Hvor er det femmandens forsvar godt? Var det det? Nå, men så er det straffespark. Det var da satans. Nå, jeg troede faktisk, jeg havde den. Så kan det nemt nå at tabe. Nå, hvad gør vi så den her straffesparkonkurrence? Op. Ja. Ikke derovre. Ned med den. Ja, den er nede, han går op. Sådan. Ja, redder den. Ja. Så. Ja, ben bliver pillet. Sådan. Helt op i hjørnet. Sådan, det var nok. Videre, ikke? Jo. Afgjort. Lækkert. Det var faktisk en svær kamp, det må man sige. Tredje kamp bliver mod det her Premier League hold, tror jeg det er. Ja, yeah, inden for Sanchez, inden for Koscielny, inden for Mahrez. Så ud over det her, det var i år. Touré, Ramsey, Walcott, Klein, Williams, Clichy og Begovic. Fint hold. Dyb bold til Mahrez. Scoop. Nej, jeg giver den ud i feltet, var det dumt. Åh, han er god, ikke? Jeg gør han så i anden gang. 1-0 tab. Min egen fejl. Jeg giver den væk i forsvaret. Han har fået en dårlig vane nogle gange, men jeg bare tager kryds for at spille den ud, og det bliver bare nogle dumme afleveringer inde midt i feltet nogle gange. Målmann kommer ikke ud. Nå. Samler op et par K. Oj, fin spark ellers. Så er bare reaktion til at samle op på den. Bare han lige ham. Selvfølgelig har han en eller anden. Der er ikke tvivl om. Lige sætte igennem. Og 2-0. Han er svært at skubbe bolden. Jeg tror, han har taget jer der bare i året, så jeg lige sætte op foran. Det giver en del problemer. Paco. Ind til Paille. Trækker ikke. Oj! Bliver væltet. For at straffe. Hold op. Fint dribletur. Straffespark. Tror jeg tager sig af.
Vi sætter den derop. Kom så. Ja. 2-1. Tilbage i kampen. Lang skud. Wow, rammer jeg for sovelægeren. Godt sparket. Paco. Nej, lang skud. Det kunne have været så godt. Ui, dyb bold. Neymar. Ind. What, det er sindssygt taget. Den skal jeg score på, hvis jeg skal vinde den kamp. Begovic. Neymar. Nolk. Fuck, det er nogle vilde redninger, Begovic har i den kamp her. Nej, sparker over. Så kan man færdig. Jo. Egen fejl. Så gjorde noget andet der. Nå, taber 2-1. Det var egentlig ikke en kamp, jeg nødvendigvis fortjente at tabe. Jeg tror i hvert fald, at Hans Begovic står til 9,9 og får kampen spiller med 14 redninger. Så lad os se, hvad det bliver til af pakker. Vi får en Premium Jumbo guldpakke og en Premium guldpakke. Og udover det faktum, at de der to pakker er blevet vundet, så har vi også en pakke for den nye uge, som selvfølgelig skal åbnes. Så lad os starte med den 5K-pakke, som det allerførste, der nok ikke giver det helt store. For Veltman. Eller Feltman, eller hvad man siger det. To pakker igen, som bliver en Premium guldpakke og en Premium Jumbo guldpakke. Det her er tre sjældne ud af rigtig mange kort. Lad os se, hvad vi får. Sjælden, højre wing. Åh, oh, det er den ultimative troll. Det kunne have været Messi, eller det kunne det jo sjovt nok ikke. Det er selvfølgelig ikke blevet det, men det der højre wing er argentiner. Det er enten Messi eller Ocampos, tror jeg. Jeg tror faktisk, det er de eneste to, der er over højre wing er argentiner. Sjældne. Kom så. Skal vi have noget godt at slutte episoden af på? Det får vi ikke. Ham har vi, tror jeg. Er det ikke Bangura? Jo, ham har vi, desværre. Det efterlader mig med 15.262 coins og 300 FIFA coins. Husk smid i kommentaren, om I hellere vil se draft næste år, i næste episode, eller PU divisioner, eller et eller andet, så jeg ved ikke helt, hvordan jeg gør det nu. Det kan godt være, at jeg spiller alle draftene færdige, og så ser vi, hvad det bliver til. Den her gang lægger jeg også afstemningen linket ned i beskrivelsen med, hvor I kan få lov at stemme, om det skal blive ved med den her form for FIFA-serie, for jeg har ikke tid til at lave mere end det her, men jeg kan godt lave noget andet, hvis I hellere vil se noget andet. Så det stadig skal være draft eller PO-divisioner, smid et stemme ned i beskrivelsen, hvor der er et link til en afstemning. Og ja, jeg også skal beslutte jer for, om I hellere vil se noget helt andet, så skriv en kommentar med det forhold, jeg nu engang skulle have. Så ellers tak fordi I så med. Mange tak for støtten. Vi nærmer os stille og roligt 1000 subscribers, som er rigtig, rigtig fedt. Så det siger jeg mange, mange tak for. Og husk at smide et like, hvis I stadig nyder serien, og så ses vi i næste video.